I dag der skal jeg lave noget rigtig spændende, som jeg kan dele med jer i morgen, men jeg synes, det lige skal se, hvordan dagen går. Det starter altid med, at jeg siger godmorgen til Kuma. Det er faktisk det vigtigste om morgenen. Så fjerner jeg rynkeplaster og lige prøver at få styr på min ansigt. Så lukker jeg hunden ud, og så renser jeg ører, fordi det er dybt afhængigt af børster, biser, solcreme, solcreme. Den er træt klippet, den her video, kan jeg mærke. Når jeg har fået den her, og overvejer, om jeg skal prøve den for første gang i dag, og det går faktisk relativt dårligt, og i forhold til, hvor lang tid jeg bruger på det, synes jeg, resultatet faktisk er ret undervældende. Så jeg skriver lige, at jeg bliver forsinket, fordi jeg har spildt tiden. Lægger verdens hurtigste make-up, fordi det er faktisk noget, jeg kan. Det er ret god til. Okay, her har jeg så klippet fint. Jeg tager tøj på, er tilfreds med outfitet. Jeg vil godt se pænt ud i dag, så jeg har taget en virkelig krøllet skjort på, kan jeg se. Der er hverken tid til kaffe eller mad. Jeg skal bare ud af døren, fordi jeg er ved at være rigtig sent på den. Jeg tjekker lige tøjet en sidste gang og prøver at lave nogle mærkelige håndtegn, der får mig til at se ret boomeragtig ud. Jeg er i gang med at lave sådan en Get Ready With Me video. Og så er det afsted i Tesla. Nu skal vi bare derud af. Her finder jeg så ud af, at jeg har glemt mine briller, hvilket er ret irriterende, fordi jeg ser ret dårligt, når jeg kommer på. Jeg skal være afsted okay lang tid. Skriver, at jeg er kommet, selvom jeg er meget sent på den. Kan så ikke komme ind ad hovedindgangen. Kommer ind backstage. Tillykke med forlovelse. Tak. Nå ja, jeg er blevet forlovet. Men jeg får kaffe, og Sofie filmer, og jeg glæder mig til, at I skal se, hvor hun filmer, og hvad vi kan fortælle. Jeg er i hvert fald glad for, det gik pissegodt. Jeg vil igen sige hej til Kuma. Hej. Evig undervældende at møde hende. Beslutter mig lige for at lave en surdej, fordi prøv lige at se den. Så er der frokost. Så bruger jeg lige lidt tid på at se, hvor sød Kuma er, og så skal jeg ud og hente Peter. Og i bilen finder jeg fandme mine briller. Hvor heldig er man lov at være. Dans en lille dans. Jeg kan se igen. Og jeg har hentet Peter. Og forklarer lige igen, hvad det er, der sker i dag. Fordi jeg skal lave sådan en i dag. Og hjem igen. Hej til Kuma. Og så er det tid til iskaffe. Hold kæft, jeg klipper tight. Er det ikke sindssygt? Nå. Så er der lidt mere Kuma-tid. Hyggeligt. Vi skal videre. Og så er jeg på Comedy Zoo, for der skal jeg være med Anders og Niels. Vi skal have tv op, og det er røvbesværligt at få mildt sagt. Og da vi har brugt rigtig lang tid på det, beslutter vi vil sgu hellere have projektoren, fordi vi er lidt irriterende. Showet det gik mega godt, og det fejrer vi lige med en lille øl, og så er det hjem igen. Nej. På onsdag. Jeg vandt 50 kroner. Ikke mere. 50 kroner, du. Det kan man godt snolde for. Jeg bruger resten af aftenen på at se klovn og se på Kuma, og så glæder jeg mig bare til at fortælle jer, hvad der skal ske til foråret, og det kan jeg fortælle i morgen. Miss!